Under redigeringen af en publikation kan du klikke på fanen Media Manager. Der vises nu et nyt vindue, hvor du har mulighed for at berige din publikation med forskellige multimedier og klikbare links. Brug sideoversigten og piletasterne i bunden til at navigere til den side, du vil indsætte indhold på. Klik på siden for at redigere den. Når du har valgt en side, har du indledningsvis nogle muligheder for at ændre i sidens adfærd. Du kan f.eks. fjerne hjørneflippet eller skyggen ind mod ryggen, eller lægge en begrænsning på, hvor meget man må zoome på siden. Ønsker du indstillingerne skal gælde for alle sider, skal du i stedet håndtere dette ved at justere din skabelon. Se separat video om dette. Som udgangspunkt indplacerer du elementer eller links på siden ved at vælge et værktøj i paletten og derefter trække en firkantet boks i den ønskede størrelse og placering med det valgte værktøj. Brug eventuelt zoom-værktøjerne til at forstørre siden så meget, det er nødvendigt for at arbejde præcist. Vælg det grønne hotspot-værktøj for at lave klikbare områder i din publikation. Det kan f.eks. bruges til en klikbar indholdsfortegnelse eller lignende. Træk en firkant hen over det indhold på siden, der skal være klikbart. Klik derefter på den for at gøre den aktiv. Som du kan se, har du nu muligheden for at justere både størrelse og placering med præcise mål. Klik på plustegnet for at oprette et link til dit hotspot. Du kan vælge flere forskellige typer af links. De mest brugte er interne links, der går til en anden side i samme publikation, samt eksterne links til hjemmesider på nettet. Du kan også lave links til e-mailadresser, som vil åbne brugerens mailprogram med en forududfyldt modtageradresse, som du kan indtaste. Afhængig af dit valg bliver du bedt om de nødvendige informationer. Den tekst, du skriver i Tooltips, vises, når du bevæger musen hen over linket. Du kan eventuelt lade feltet være tomt. Automatisk detekterede links i din publikation vil ligeledes være synlige som grønne bokse i Media Manageren, og du har mulighed for at redigere dem, hvis du får brug for dette. Med det blå billedværktøj kan du trække en firkant, hvor du ønsker at indsætte et billede. Klik derefter på den for at gøre den aktiv. Nederst i højre side får du nu mulighed for at vælge, hvilket billede du vil indsætte. Klik på plustegnet for at komme til en oversigt over de mediefiler, der er uploadet til din ePages konto. Klik på det billede, du vil indsætte. Har du endnu ikke uploadet billedet til ePages, kan du gøre dette direkte herfra ved at klikke på Upload New. Du bliver så bedt om at lokalisere billedet på din harddisk og får derefter mulighed for at uploade det. Når det er uploadet, kan du vælge det fra listen. Det sidste værktøj er indsættelse af Flash-elementer. I Flash kan man opbygge elementer til afvikling af film, lyd, spil og meget andet dynamisk og interaktivt indhold. Så med dette værktøj kan man gøre sin publikation endnu mere spændende. Indsættelse sker på samme måde som med billeder. Hvis du afkrydser i Force Scale, tvinger du Flash-filen til at blive vist med de mål, du har lavet i din boks. Ellers vil boksens placering blot markere indsætningspunktet, og flashen vil blive vist i sin fulde størrelse. Husk afslutningsvis at klikke på Importer, når du har indsat en ny fil. Når du vælger en FLV-fil, får du muligheden for at tilpasse boksens størrelse til videoens format. Du får også muligheden for at indsætte videoen til autoplay. Det betyder, at filmen vil begynde at spille, så snart brugeren bladrer til det opslag, hvor filmen er indsat. Du kan løbende gemme dine ændringer ved at klikke på knappen Gem katalog i toppen af Media Manageren. Når du er færdig med at arbejde med Media Manageren, så klik på Luk vinduet.